Om morgenen, der er det, at jeg lader være med at tænde lyset som det første. Og så kigger jeg nedad, fordi hvis jeg bare kigger lidt op, så er der en chance for, at jeg bare ser et eller andet af mig selv. Og det kan hurtigt resultere i, at jeg stopper op, og så ender det med, at jeg står og kigger. Og så kigger jeg ned i jorden, og så ved jeg, hvor mine ting er. Det er ikke sådan, jeg skal til at lede efter dem. Så jeg ved, at mine tandbørster er heroppe. Så jeg stiller mig faktisk her, fordi der er også spejl på den her side her, hvis du kan filme her. Så tager jeg min tandbørste, tager tandpasta på, og så går jeg ellers bare rundt i huset. Der, hvor der ikke er spejl og børster tænder. Og så igen, så kommer jeg tilbage. Jeg skal spytte tandpasta ud af munden. Og så gør jeg det samme, kigger nedad. Spytter ud, tager noget vand i munden. Går ind til håndklædet, tørrer munden sådan her. Og så går jeg igen. Jeg begynder ikke at stå og sætte mit hår. Og tjekke, om jeg har nogle bumser, der skal trykkes. Og alle sådan nogle ting, som jeg har gjort før i tiden. Fordi det er jeg simpelthen ikke klar til endnu.